Action. Så ruller kameraet igen. Det er tirsdag den 17. august. Og flot vejr igen. Flot sensommervejr. Men hvor er det, der snakker? Hvad jeg tror lige, jeg lukker døren her på og bliver klar til at gå. Og låser lige døren her. Ja, men det må jeg lige vente til kameraet slukket. Men det er John Olsen, reporter Monko TV. Det er del 1 af min udflugt i dag. Og ja, her er vi i Monko Drones testcenter. Jeg har ikke flået drone rigtig lang tid. Men det blæser også sindssygt meget, så men jeg skal ud og flyve lidt. Jeg har den her nye her lidt. Men vi lukker for strømmen og lukker lysene. Og min klip skal ikke være monster lange, for jeg er ved at løbe tør for plads på min PC. Jeg har lige siddet og jeg fandt 4 gamle SDH-kort. Jeg har 2 micro SDH-kort. Der skulle gerne ligge 2. Og hvad så? Så har jeg glemt at tage det andet ud her, eller hvad? Nej, det har jeg ikke. Så, men det, jo, men der er 2 her. Men det er fordi, de ligger sammen. Men det må jeg lige kigge på, når jeg kan simpelthen ikke se noget. Men ja, vi har lidt tør på plads, men vi lukker lige computeren. Og i dag var det meningen, at jeg vil ud i skoven. Jeg har simpelthen, jeg vil spare op til en flytning, så jeg kan ikke rigtig noget. Og jeg er blind som muldvarp, jeg må lægge mine briller. Men dagens plan er at gå ned til Frederiksdal Storskov igen. Og vi skal have fundet den her store hulsø. Ikke julesø. Men det her ved den gamle have, jeg plejer at gå op. Og Kulhusvej. Og den her vej kan jeg godt huske. Det her, hvor jeg er gået forkert, hvor der er en stejl skrænt ned. Og så skal man lidt længere frem og til højre. Kan man komme ned ad bakke. Der er en dalskrant her. Sådan en der bakkedrag. Og så ser man prøve at komme herned. Og se om man kan finde den her sø her. Men så kan man måske gå lidt rundt her. Tudom. Så man skal simpelthen ned og finde den her sti her. Og prøve at gå lidt rundt hernede. Og så vil jeg gå hjem igen. Men jeg går hele vejen derned for at få noget motion. Så, men det var del 1, og jeg vil simpelthen, jeg har mine sko på, og jeg har cykelbukser indenunder. Så jeg kan bare svede, og der bliver rigtig varmt, og jeg vil lige gøre mig klar og smut. Og kort.